Hvad menes der med, at et vindue har en redningsåbning? Ja. Ja, hvad tænker du? Hvad menes der med det, Stine? Ja. Altså, jeg tænker, at noget med at redde. Altså, vi skal reddes. Ja, der er noget galt. Så vi skal kunne hoppe ud af vinduet hurtigst muligt. Ja. Så du tror, det når vinduet er lukket, og der er sket et eller andet, så skal der være et eller andet, der kan... Der hurtigt kan åbne, ja, så vi kan komme ud. Okay. Ja. Mm. Hvad tænker du om det? Det kan også være, hvis den rigtige vindue åbner, den er ødelagt. Okay. At der så er en eller anden redningsåbning, så vi lige vil kunne åbne vinduet, hvis der er brand. Det kan også være. Ja, vi går på Stines sidste meget uddybende forklaring her. Ja. Det ved jeg ikke. I form af brand, så kan man komme ud eller ja, sådan noget. Ja, det er nok... Så man kan ikke åbne vinduet. Ja. Ja, en form for... Ja, en hængsel eller et eller andet, som gør, at... Man ikke brænder inde. Ja, det siger vi. Ja, en redningsåbning. Ja, man tænker lidt om det er sådan noget, hvor altså, så det kan gå stærkt. Ja. Ja, hvis, jeg skal ud. Jeg skal ud. Bygningen brænder, jeg skal ud. Ja, en redningsåbning. En åbning, hvis man skal... Ja. Ja. Om der er et eller andet smart, man ligesom kan gøre ved vinduet. Ja, hvis der er hvis en nødsituation. Hvis det skal gå stærkt. Ja. Ja, det tror jeg, du er ret i. Eller, måske. Det er mit bedste bud. Ja.